pludselig et telefonopkald fra en bygherre, som vi aldrig har talt med før, som ringede fra Detroit og spurgte, om vi havde lyst til at deltage i en konkurrence om at skabe et nyt projekt i hjertet af Detroit. Så man kan sige, noget af det, vi prøver på, det er netop at samle nogle af de allerede, altså i stedet for at pege på alt det, der ikke virker, så prøver at identificere de ting, der rent faktisk fungerer i byen med det sådan, kan man sige, financial district. Så er der et område heroppe, som har en del restauranter og et fint lille public bibliotek. Det område er det, der hedder Greek Town, som sådan er karakteriseret ved lave, tætte, rødstensbygninger. Og alle sammen har ligesom nogle forskellige bevægelser, som på en eller anden måde peger præcis ind mod vores plot, som så i dag fremstår sådan en kæmpe stor parkeringsplads. Detroit, an exciting place to be, to live, to grow, to work shoulder to shoulder, regardless of national origin, color or creed. Vi prøver selvfølgelig i alle vores projekter, eller det efterhånden, det er ikke noget, vi diskuterer, det er noget, vi gør som udgangspunkt, tale bæredygtighed ind i alt, hvad vi arbejder med. Og det, der er vigtigt, sådan, at den måde, vi altid tilgår det på, det er, før vi begynder at snakke sådan om tekniske løsninger i forhold til klimaskærne eller regnvandsopsamling, solceller og alle de her ting, som er noget, vi ved, vi kan implementere senere hen. Det er ligesom at prøve at se på byggeriet som helhed og hvordan placerer vi de her volumener? Det er sådan, at det er jo relativt mange kvadratmeter, næsten 1 million kvadratmeter, vi placerer på én gang i et meget, meget sådan tæt bynært miljø. Og det vil sige, at vi kigger på vind, vi kigger på sol, og så kigger vi også på de komponenter og den måde, de spiller sammen på. Fordi at bare det at fortætte, altså det med, at vi bygger de her kvadratmeter herinde, det gør jo, at der om få år er der rigtig mange mennesker, der ikke længere, kan man sige, skal bruge deres bil for det første til at køre de her 15-20 km hver eneste dag, fordi de rent faktisk bor midt i byen, og de bruger byen, og de arbejder i byen, og bliver en del af den, og skaber liv her, og med til ligesom at skabe sådan en ny fortælling om Detroit, eller downtown Detroit, som ikke nødvendigvis er et sted, man ligesom kører ind til at arbejde, men et sted, man rent faktisk bor og opholder sig. Det er måske også noget af det, der har været sådan lidt fascinerende ved at arbejde i Detroit, at der er relativt kort fra en god idé at få den analyseret og se, den virker, til man rent faktisk kan udføre det. Hele projektet har haft rigtig mange mennesker omkring bordet, både fra byplanlæggernes side, fra vejvæsenets side og selvfølgelig fra bygherres side, fra forskellige filantropiske organisationers side, som også er med til ligesom at føde ind i, hvad er det for nogle ting, byen efterspørger, som vi ikke kunne komme i tanke om. Det er vigtigt for os netop, at det her det skal ikke blive et sted, hvor det kun er interessant at komme, hvis du har penge på lommen og skal købe noget. Det er der sådan set en masse for. Det skal også være et sted, hvor det rent faktisk er godt at komme og blive og ligesom blive en del af bylivet og betragte bylivet.